Ja, så er der udsigt til, at vi får høsten i hus. Det er godt, at familien her de har et stykke med korn, så de kan dyrke noget til vinteren. Det er jo faktisk det hele det drejer sig om. Have mad nok til vinteren. Dyrene omkring dem, og det hele det skal nok gå. De har også fortalt mig, at det faktisk er en god høst i år i forhold til sidste år. Så det kan vi jo så glæde os over. Men nu vi sætter her, så kan jeg jo ikke lade være med sådan at tænke over livet her. Vi sætter her i en lille dal, hvor vi har Tadjikistan, som vi er i. Og over på den anden side, der har vi Afghanistan. Og de har deres husdyr, og de sørger for, at der er mad nok at spise det hele vinteren. Så det er i bund og grund, det er livet, det drejer sig om herinde i Pamirdal. Det er simpelthen at sørge for, at man har noget at leve af. Og jeg tror faktisk, når jeg skal være helt ærlig, så tror jeg faktisk, de lever et rigtig, rigtig godt liv herinde. Det tror jeg.